Spirit Icons is today represented in more than 150 shops in 6 European countries, with headquarters in Denmark. The company's founders and designers, Tim and Daniel, are passionate about creating beautiful jewellery for a wide audience. Their mission is to create an international jewellery brand focusing on quality, flexibility and diversity at affordable prices. Spirit Icons produkter er rigtig fine, for der er rigtig mange muligheder i dem. Der er en rød tråd igennem hele produktet. Der er noget til alle prislejer, så man kan ramme rigtig mange kunder. Det appellerer både til en konfirmand, en ung pige, der ved, hvad nye trend der er. Men det kan lige så godt være sådan en som mig selv, fordi man kan bruge det til at supplere de smykker, man har i forvejen. Vi har helt sikkert nået nye kundegrupper ved at få Spirit Icons her i butikken. Men vi har også oplevet, at vores eksisterende kunder har taget rigtig godt imod det og er rigtig glade for at købe smykkerne også. Det, at der er 4 varianter inden for Spirit Icons, betyder rigtig meget. Det gør det nemt for os at hjælpe alle typer af kunder, fordi vi altid kan finde noget inden for de varianter, som kunderne kan bruge. Lidt råt, når det er sort rutineret, eller klassisk, når det er hvidt, eller forgyldt, så det er lækkert. Man ved, at Spirit Icons har alle de 4 varianter af overfladen på hvert enkelt smykke. Jeg synes, pris og kvalitet følges rigtig godt ad på Spirit Icons. Der er ikke nogen reklamationer af nævneværdige på deres produkter. Det er et nemt prisniveau at sælge smykker i, og kvaliteten er helt i top. Hvis man overvejer at tage brandet Spirit Icons ind, så vil jeg sige, bare se at komme i gang. Der er en fantastisk opbakning fra Tim og Daniel og pigerne på kontoret. Det er bare sikker salgssucces, fordi du har en fantastisk bake-up. Og det hele fungerer, så hele pakken er rigtig god. Indtil nu har vores omsætningsudvikling på Spirit Icons været rigtig god, og vi glæder os til fremtiden, for det skal nok blive helt fantastisk. At Spirit Icons, excellent service and quality is our promise to you. To us, a high level of service is as important as quality. We work hard every day to become even better.